Hej og velkommen til den her video. Hear a lot about sinners. Don't think that I'll be a saint. Jeg vil egentlig bare lave en vlog i morgen, og i morgen der skal jeg skal bare stå op, og så skal jeg til online undervisning, og jeg vil bare vise, hvordan min online undervisning var, og hvordan det sådan rigtig er. Så skal jeg også til online træning, og så ved jeg ikke, om jeg skal være sammen med nogen eller noget. Så vi må egentlig bare se, hvad der sker i morgen. Så jeg tænker egentlig bare, at vi ses i morgen, og mit vækkeur er, at det ringer 7:30 i morgen. Hej alle sammen. Nu er det morgen, og jeg valgte at stå op 7:00 i stedet for 7:30, fordi jeg tænkte, at jeg ville lave noget morgentræning først, og så vil jeg lave noget havregrød til morgenmad. Så jeg vil så op og tage noget træningstøj på. Hej igen. Nu er jeg færdig med min morgentræning. Så nu vil jeg lige få noget normalt tøj på. Transitions. Sådan. Nu har jeg egentlig bare fået det her tøj på. Og nu vil jeg lige tage mine smykker på og få ordnet mit hår. Så er det nogle af mine smykker her. Og det jeg skal have på i dag, det er egentlig bare de her to ringe. Og så skal jeg have sådan en her muslingehalskæde på. Og så skal jeg have mit Dagmar-kors på. Ja. Hey venner, jeg har lige taget de der flætninger ud, og det sad sådan alt for sådan buff-agtigt, så jeg blev nødt til at proppe sådan noget spray. Men jeg har egentlig bare gjort klar til sådan at lave havregrød her, så det vil jeg egentlig bare gøre nu. Hey. Nu har jeg egentlig bare lavet min morgenmad. Jeg proppede bare noget kanelsukker ovenpå og nogle vindruer, fordi jeg havde ikke hjernen. Det plejer vi normalt at have. Og så lavede jeg noget te, som jeg også vil drikke. Og så vil jeg lige hurtigt se mit klassenafsnit færdigt, og så skal jeg til at på møde eller Teams. Status er, at jeg er kommet ind på Teams. Dernede sidder der en, og så skal vi læse sådan en historie, der hedder Hektepiper. Vi skal læse noget ind, fordi den er sådan 41 sider lang, så ja. Så nu, der står jeg her udenfor, fordi jeg skal tage noget til min morfar og arbejde resten af mit skolearbejde dernede, så ja. Jeg har været nede med min mor og morfar i lang tid nu. Og jeg vil til at skrive en historie om, hvordan jeg synes, det er at gå hjem i skole. Så jeg har middagspause nu fra 11:45 til 12:05. Og jeg tænker, at jeg vil koge noget vand, og så vil jeg lave nogle nudler, så det bliver egentlig bare min middagsmad. Så status er, at jeg har lavet min mad nu her, mine nudler, og klokken den er 12:02. Ja, så jeg skal på Teams om 23 minutter. Ja. Men nu vil jeg egentlig bare lige hurtigt spise det her. Så status nu, det er, at vi har idræt, så jeg vil gå udenfor, her udenfor og lave idræt, og der vil jeg egentlig bare lige tage jer med.
Jeg har fri fra skolen nu, og nu er klokken 13.10, og når klokken er 14.10, så skal jeg gå ned til stationen, fordi jeg skal tage en bus ud til min papfars forældre, og så skal jeg være derude og spise aftensmad derude. Så ja, vi ses, når jeg skal det. Jeg står sådan her i bussen nu, og jeg skal til at sætte mig, og der er sådan et eller andet, der larmer. Ja, men så sidder jeg bare sådan her. Så ja, jeg sidder herinde nu, og bussen den kører sådan. Jeg tror måske, at den kører med sådan 5 minutter. Så ja. Så jeg skal stå i min næste bus, der bestil, som det kommer lige om lidt. Hvad er så der? Jeg er kommet derud nu, og nu har jeg lige lavet lidt mad. Og så skal jeg lige snart til at lave hjemmetræning. Jeg er færdig med træning, og nu skal jeg ned og se den spil, sådan noget PlayStation-spil, og det skal jeg også bagefter. Og så har jeg lige lavet min te. Jeg har lige spist aftensmad nu. Vi har spist pandekager nu. Hey, nu er jeg egentlig bare kommet hjem. Og det har været en mega hyggelig dag i dag, men jeg vil lige få noget hyggetøj på. Så vi laver lige en transition igen. Okay, hey, nu er jeg tilbage. Jeg har egentlig bare taget sådan nogle lille sweatpants på, og så sådan en sort crop top. Ja. Take two. Hej. Jeg har egentlig bare siddet ned og set noget, og jeg tænker lige bare ved at afslutte videoen nu. Og sorry for, at nogle gange så står den sådan den her vej, og nogle gange står den den her vej. Ja. Men jeg vil egentlig bare afslutte videoen og sige tak, fordi I så mod den her vlog. Så vi ses. Hej hej.